Okay. Hej, mit navn er Maria. Det er MGP 2020 her på Skanderup Efterskole i dag, og det er mig, der skal tage med på en virkelig fed dag. Vi er værterne for MGP 2020. Ja, selvfølgelig. Den bedste MGP, der nogensinde har været og kommer til at være. Vi er i gang med at lave konfetti til bordpynt og bespisesalen. Jeg er lige nu oppe i spisesalen, og der har vi nogle piger, der er i gang med at dække fint op til aftensmad i aften. Hvad har I lavet, Max? Indtil videre har vi sådan dækket fint på bord så, i familiegrupper, sådan så alle kan sidde ved alle. Yes, og nu går vi videre ned til dem, der sidder og pynter op til. Pynter de op til foredragssalen, hvor at vi holder selve MGP derinde. Hej drenge. Hvad laver I her i foredragssalen? Vi er sådan set... vi styrer lyden til MGP. Ja. Nu. Ja. Okay. Jeg programmerer lys. Okay, fedt. Vi har øvet til MGP. Regner I med at vinde? Totalt, selvfølgelig. Vi vinder det stort. Glæder, drengene. Så er det fine tøj kommet på efter en lille break, hvor vi har slappet af. Ja, nu skal vi over og spise, og vi skal have mega lækker mad. Og det glæder vi os rigtig meget til. Og så står der et eller andet på det, de pjukrum, men jeg ved ikke, vil I læse det op for? Hvad er jeres gave? 7 biografbilletter. Ja. Ej! Jeg ved ikke, om I har lyst, om I ikke har lyst, men må vi få det nummer en gang til? Må vi få nummer? Det lyder godt. Så vi er kommet tilbage efter afstemningen, og dem der vandt, det var os! Hårvoks, de styrer endnu en gang. Tusind tak for alle stemmerne. Vi er rigtig glade. Så er vi simpelthen færdige med MGP for i dag. Det var en lang og dejlig dag med masser af hygge og så videre, og vi har været spændte og masser af sommerfugle i maven. Så nu er det tid til at sige godnat her fra Skanderup Efterskole. Ja. Det har været mega fedt. Ja. Så vi ses i næste video.